Prøv at se, hvor ulækkert det er. Og lige om lidt, så springer den ned i hovedet på næsten, ikke? Det tror jeg så ikke. Det tror jeg. Det kan vi gøre igen. Det er en pisseklam. Græshop, den er kæmpe stor. Jeg har aldrig set så stor en græshop før. Det er så fint. Ja. Skal den derind i? Og hvor skal den så hen bagefter? Hvem skal have græshoppen? Hvem er Frodo? Øjlen. Er det øjlen, der er nede i din børnehave? Så vi fanger græshoppen og giver den til Frodo i morgen, når du kommer ned i børnehaven. Så er den i hvert fald inde i springen. Er det det? Ja. Og så kan du måske bare stille den sidder stadig på... Er den i? Nej, den sidder stadig på... Jeg tror, jeg laver en lynopgave. Spørgsmålet er, om den er der med sikkerheden, når vi skal åbne. Skal vi se, om den er der med? Måske skulle jeg være den, der lige løfter op i låget. Skal jeg være den, der lægger det ned, Sebastian? Den er helt rolig. Ja, så må... Der skete ikke noget. Få lagt låget på igen. Den burde... Prøv, den har et ben ud. Vi skal være forsigtige, fordi det ene... Hvad er det? Hvorfor græder du? Den er godt nu. Mælkebøtten er puttet ned i. Det er bare fordi, den ikke kunne spise så mange mælkebøtter. Men vi kan ikke putte... Vi løfter. Jeg tror ikke, vi skal åbne igen nu. Jeg tror ikke at ryste den, ikke skal? Ja, hvad skal vi gøre med græshoppen nu? Hvorfor skal vi smide græshoppen ud? For jeg kan lide det. Okay. Nå, nu har jeg åbnet låget. Nå. Så man skal kaste noget ned i hovedet på den, for den ligesom kommer op her. Det tror du ikke taber det. Jeg har fundet en kløver, er det ikke det? Den bevæger sig nu, kan jeg sige. Nu kravler den op ad siden. Er der nogen, der skal ind og se den? Nu kravler stille og roligt op ad siden nu. Stille og roligt. Nu er den næsten oppe ved kanten. Nu er den oppe på kanten. Skal vi se, om du kan hoppe? Du er en græshoppe. Hvor er den overhovedet skør? Det gider du slet ikke. Så tror jeg måske bare, vi må efterlade den der. Kommer en modig, ikke? Sofie. Vi er enige om, den ikke kan gøre noget, ikke? Ja, hun kan godt kigge lidt nærmere på det.